Så har vi simpelthen fået den nye foil arrow frame ind i Fusionssport Aalborg, og Mikkel, som skal køre på den i den her sæson, han har samlet den op. Vi vil lige gå igennem den, hvad det er, hvad vi har lavet. Nogle af de fede detaljer, der er på den her cykel. Jamen, hvad siger du til det, Mikkel? Hvad er der af fede features på den her? Jamen, hvad er der ikke af fede ting på den? Jamen, først og fremmest, så er der jo en integreret styr fremhæld, så det kommer til at så det bliver mest aerodynamisk. Så er der elektronisk storhæs på, opmonteret med de nye direct bremser, fordi det er nødvendigt med motor og indpower og vandmål, fordi det er jo nødvendigt her i disse dage. Fuldkrum zero hjul. Også noget nyt, vi har fået her i Fusionssport til i år. Super lækkert hjulsæt, ruller rigtig godt, fornuftig vægt, og ja, det går all-round hjulsæt. Junctionboksen, den bliver gemt herinde under, og man har adgang til at justere gear selvfølgelig fra den. Men hvis man skal lade den, så skal den afmonteres. Den sidder med 2 skruer her, man kan sige, det er et fortal af gange, man kommer til at gøre det, for så tit skal man ikke lade på den. Max en gang om måneden. Ja. Det er lige til at overkomme. Ret fed feature, eller ret fed finish, kan man sige, at den er pakket helt væk, kan man sige. Du kan også med sprinterknapper med. Ja. Det skal man også huske på, til alle jer DI2 kører derude, at sprinterknapperne, som vi kommer lidt ind på her, dem bliver man hurtigt afhængig af. Simpelthen en ekstra lille DI2-knap, man kan sætte fast ind i grebet. Og den klikker man simpelthen bare i herinde på grebet. Og så har man sådan et par ekstra klikknapper hernede til, når man ligger nede i bøjlen. Meget fed feature her ved styret, synes jeg også. Faktisk med stackers, som er meget integreret i rammen. Rigtig pænt. Og kablerne, de kører ind i styret også. Så den elektriske ledning, den går sådan set ind sammen med bremsekablet her. Og så ser man den ikke, før den går ind sammen med bremsekablet igen på rammen. Det glæder du til, Mikkel? Ja, det bliver godt.